Radiostudiet sender nu program, der er mere mellem himmel og jord. Programmet varetages af Vera Ehlers og kiolog og lederen af BR Udviklingscenter, Birte Rasmussen. Spørgsmål i forbindelse med udsendelsen kan sendes via mail til brkiologi@mail.dk eller via hjemmesiden www.kiologi.dk. Spørgsmål besvares i sidste udsendelse. Ja, og det er jo den tredje udsendelse i rækken her omkring det emne. Og i dag der er temaet behandlings- og forløsningsmetoder. Og sidste gang der fortalte Birte Rasmussen om kiologi og energiforståelse. Herunder også om kiologisymbolet og livets træ. Birte, i sidste udsendelse der fortalte du, at det næsten lå i kort, at du skulle være behandler. Men hvordan kom det så vidt? Jo, det gjorde det, fordi jeg var for mange år siden et sted, hvor der var en, der sagde, at behandleren skal undervise, og underviseren skal behandle. Og det synes jeg, der var meget rigtigt i. Og jeg har så været heldig at både være lærer og underviser. Og at de ting, de ikke er så uafhængige af hinanden, det har jeg et eksempel på. Eller jeg har i hvert fald et eksempel på, at det jeg overfører fra det ene liv, det kan bruges til det andet liv. Fordi jeg har haft mange dejlige liv, og jeg er bestemt ikke gået fra skoleverdenen, fordi jeg var ked af at undervise, tværtimod. Men der havde jeg en klasse rigtig meget, og der var en dreng i, lad os kalde ham Jørgen. Og jeg blev hentet, fordi Jørgen sad og græd. Klasselæreren ville han ikke snakke med, og han ville ikke snakke med matematiklæreren, men han ville snakke med mig. Og så han havde været meget til tandlæge, så han havde fået en tandbyld. Og han var hunderad for at skulle gå til over til skoletandlægen. Og så siger han til mig, at han ville snakke med mig, fordi han troede, at jeg ville tæske tandlægen, hvis jeg synes, at han ikke havde fået ordentlig behandling. Og jeg måtte love ham højt og hændeligt, at jeg ville give tandlægen en ordentlig gang bank, hvis det var sådan, at han overhovedet bedøvede eller stak i hjørnet. Og den der oplevelse af at gå over skolegården, mens der var frikvarter, med sådan en lille rystende drengehånd i min, den gør, at man smelter fuldstændig for det barn. Og vi kom ind, og skolesekretæren, lægesekretæren kom og spurgte, jamen hvad det så var med Jørgen, for de kendte ham godt. Så sagde, nej, vi kunne ikke bruge hende, vi var nødt til at have fat i tandlægen. Og så måtte jeg sige til ham, at nu står jeg her, og hvis du overhovedet stikker Jørgen, så har jeg lovet, at det banker dig. Jeg lover, at jeg giver dig en ordentlig gang til. Han havde heldigvis glemt i øjet tandlægen, og han sagde, at det skulle de nok forklare. Og Jørgen sagde, jamen bare jeg havde sagt det, så kunne jeg gå over i klassen igen. Det gjorde jeg så, og flere år efter, da jeg så var blevet behandler, jeg skal lige sige, at jeg har arbejdet meget sammen med Tandlægeskolen i Aarhus, hvor jeg har været ude og holde foredrag og sådan. Der skulle jeg så ud og fortælle for tandlæger igen, og jeg bliver budt velkommen af den tandlæge, jeg har lovet bank. Så jeg fik en vældig fin introduktion, og så siger han til sidst, og så vil jeg lige sige, hun lover bank. Og det, man fører med fra den ene verden, tænker jeg på i helt symbolsk forstand, jamen det, vi har oplevet en gang, jamen det kan møde os senere hen. Og den lille dreng, han var jo i virkeligheden, skulle jo i virkeligheden behandles, ikke på den måde, man skulle love andre mennesker bank, men på den måde, at man så hans store angst. Og det var den, man skulle tage fra ham. Og så kom det så vidt, fordi jeg oplevede at have voksne ordblinde elever, det har jeg fortalt om før, men en af dem sagde eksempelvis til mig, at han havde masser af ar på sin arme, for han forsøgte at gøre det af med sig selv. Og han var en meget flot og meget dejlig ung mand. Og så siger han på et tidspunkt til mig, det er jo ikke os, der kommer ud og fortæller noget om, hvordan vi har det. Vil du godt være vores talerør? Og han fortalte, at han havde arne på armene, fordi han kunne sagtens nedlægge en pige, når han var ude om aftenen. Men når han så bad om deres adresse, så kunne han ikke skrive dem ned, så ville de aldrig have noget med ham at gøre mere. Men vi fik arbejdet med hans selvværd, og vi fik arbejdet med hans situation. Og inden højskoleopholdet stoppede, der havde han scoret hele opholdet, hele årgangens allermest begavede pige.
Det var en frydefuld historie, men jeg følte mig forpligtet af det, han sagde. Der er nogen, der skal være talerør for os. Og så tænkte jeg, nu er jeg nødt til at gå i gang med at behandle på det. Og det har været spændende. Det var dejligt at være lærer, og det har været fantastisk spændende også at undervise. Men inden da, der måtte jeg jo have nogle overvejelser, og folk gik jo og sagde, at det var vanvittigt, at jeg opgav min faste stilling, og jeg opgav min pension for at springe ud i noget, der var så usikkert som det her. Men for mig var der ikke noget valg. Hvis man kan tale om at have et kald, så følte jeg, at der var et kald, jeg måtte følge. Og så tænkte jeg på, så handler det ikke så meget om at være bange. Så handler det om at følge den tone, man har inde i sig selv om, at det er den vej, jeg skal gå. Jeg skal ikke gå de andres vej. Jeg skal gå min vej. Og derfor har jeg valgt det stykke musik nu med Nana Mouskouri. Det hedder Why Worry? For det er vigtigt at følge efter, hvad det er, man inderst inde selv vil, og så retter sig efter det. Baby, I see this world has made you sad. Some people can be bad. The things they do, the things they say. But baby, I'll wipe away those bitter tears. I'll chase away those restless fears that turn your blue skies into gray. Why worry? There should be laughter after pain. There should be sunshine after rain. These things have always been the same. So why worry now? Why worry now? Why worry now? Baby, when I get down, I turn to you. And you make sense of what I do. I know it isn't hard to say, but baby, just when this world seems mean and cold, our love comes shining red and gold, and all the rest is by the way. There should be laughter after pain. There should be sunshine after rain. These things have always been the same. So why worry now? Why worry now? Why worry now? Why worry now? Why worry? Why worry? Why worry now? Og så kom du til at behandle. Kunne du lide at behandle? Ja, så godt. Og det kan jeg fortsat.
Så godt, at jeg brugte alt for meget tid på behandling og glemte helt mig selv. Fordi jeg bliver ydmyg over, at et andet menneske kommer og lægger deres problem i mine hænder og beder mig om hjælp. Altså den tillid, der kommer ind der, den føler jeg mig ydmyg over. Jeg føler mig glad, jeg føler mig udfordret for, om jeg kan hjælpe det menneske. Og hvordan jeg kan se det menneske, så det menneske kommer til at vokse igennem den problematik, som vi har fælles. Jeg er samtidig blevet syg, fordi jeg har behandlet for meget, men jeg har også meget ofte forladt mit behandlingslokale med følelsen af, at jeg var verdens heldigste kvinde. Ja. Vil du fortælle om nogle af dine behandlinger? Hvad behandlede du? Ja, det kan tro, jeg vil. Jeg behandlede alt det, som alternative behandlere altid behandler om. Migræner og hovedpine og søvnløshed og ondt i ryggen og ondt i maven og nogle psykiske behandlinger. Men det, som fik mig i gang, var jo, som jeg sagde tidligere, at behandle ordblinde. Og hvis jeg nu skal tage et eksempel, så arbejder jeg, som jeg sagde tidligere, tit i forbindelse med nogen, der havde hørt om mig i forbindelse med tandlægehøjskolen. Og der havde jeg nat drømt, brug krystaller, og det kunne jeg slet ikke forstå. Og så kom jeg ud og skal arbejde på en tandlægeklinik, hvor vi skal prøve nogle elever, fordi de vil gerne lige se, om de kunne tro på de ting, jeg testede. Og den første, der kommer ind, ham tester jeg så, at han har fået et ordblindeproblem på grund af, at han har fået bøjle på tænderne. Jeg tester, at problematikken er kommet den måned og den dato. Og lige præcis den måned og den dato går de hen og slår op, der har han fået bøjle på tænderne. Det var jo let at kontrollere. Og der kunne jeg så teste, at vi skulle gøre noget bestemt. Og så siger jeg, at jeg vil give dig, hvis du vil gøre det, jeg siger til dig, så giver jeg dig 3 gratis behandlinger. Og så siger han lige så stille, ja, men ved du hvad, det bliver min farmor glad for. For hun vil så gerne, at jeg skal have hjælp. Og jeg er sikker på, at hun tager med. Og de kom, og det viser sig så at være en dreng, som var på vippen til at skulle gå sin overgang om, men på en anden skole, fordi han ikke fulgte med, og fordi han var i det hele taget, han var utilpasset. Og det fik vi arbejdet med, og de kom første gang, det var blevet bedre. Han var begyndt at følge bedre med i timerne, han var begyndt at klare sig bedre bogligt. Og da de kom den sidste gang, der var de lige strålende begge to. Der havde han fået lov at blive i klassen, og hans niveau var blevet forbedret så meget, og hans adfærd var blevet helt ændret. Han var så glad, og det var tydeligt, at nu var han blevet glad for sig selv, og følte, at han var det menneske, som han ønskede at være. Men det allermest rørende, og derfor jeg tager eksemplet frem, det er, at farmoren stod og kiggede på mig og gav mig hånd, da det gik. Så sagde hun, jeg har bedt om hjælp til den dreng, og ikke vidste, hvor den skulle komme fra. Og så var det lige mit barnebarn, du valgte at lave det her eksempel på, og han fik den hjælp, jeg ønskede. Og så kan man godt blive rørt og ydmyg og glad. Et andet tilsvarende eksempel, det var den dejligste lille pige i børnehaveklassen. Hun kom, og hun havde også problemer med sine tænder. Det var nu ikke i forbindelse med tandlægehøjskolen. Hun fik sådan store bylder over på tænderne. Og så kunne hun ikke være nogen steder for allergi. Og det var sådan, hun kunne være i børnehaveklassen sådan cirka mellem en halv time og en time, og aldrig lege sammen med nogle andre børn. Og vi fik så arbejdet med, at hun faktisk havde et problem med at omsætte kalk. Så der havde vi nogle små piller. I virkeligheden er det sjovt, sådan et lille glas, hun skulle have til 35 kroner. Og moren kom med hende, næste gang var det blevet bedre, og til sidst, da de kom, der var, jeg tror det gik 3 eller 4 gange, der kom faren med hende. Der kunne hun være i skolen hele dagen, og hun havde været med klassekammerater hjemme til fødselsdag, og så havde hun endda været et sted, hvor de havde dyr på en gård. Så nu var hun blevet en sund og frisk og helt almindelig pige, der kunne deltage i tilværelsen. Men igen, farens bemærkning var, hvis du nogensinde står i en situation og mangler et menneske, som skal fortælle, at man kan tro på det, du gør, så tager jeg fri fra arbejde og tager med dig og stiller op. Og derfor tør jeg trygt nævne eksemplet, fordi de har givet mig lov til at nævne det. Et andet eksempel, ganske kort, det var en kvinde, som kom og havde utrolig mange rygsmerter. Og hun har været til alt mulig behandling, men det viste sig, at hun i virkeligheden brugte et menstruationsbind, som hun ikke kunne tåle.
Og da vi skiftede det menstruationsbind ud til et andet bind, anden type bind, så forsvandt hendes rygsmerter. Og det er jo altid dejligt, når man kan gøre sådan nogle små ting. Jeg kan godt lide, hvis man for eksempel kan gå ud i køkkenet og finde et eller andet, man kan bruge. Og noget af det mest virkningsfulde, jeg eksempelvis har fundet, det er at koge æbler. Jeg vil gerne give det videre, det kunne jeg lige så godt gøre nu. Stykker, mens skralden er på. Uden sukker, men bare med en lille smule vand, dampe det let, og så spise det. Fordi det renser hele kroppen så godt, og det smager i virkeligheden rigtig dejligt. Så det fjerner forgiftninger ind i os, når vi spiser det. Og ellers kan jeg godt lide at bruge honning, eller nogle urter til, hvad jeg kan finde, som er ganske harmløst, og som ikke lænser på folks pengebog. Jeg synes, det er så udfordrende at finde, hvad man kan gøre på den måde. Så det ved ikke, var det eksempler nok? Ja, jeg tænkte, allergi er jo et stort problem i dag. Har du eventuelt et enkelt? Ja, det har jeg faktisk. Skal jeg lige se. Jo, der var en kvinde på et kursus. Hun var allergisk over for bøg. Hun kunne slet ikke være i en bøgeskov. Og så kunne vi teste tilbage. Det kom tilbage til hun var 17 år. Og det var relation til en mand, og så kunne hun selv historien om, hvad der var sket derude i skoven. Og da vi fik den behandlet psykisk, snakke om det, så kom hun en måned efter, og havde en stor buket bøgegrene med til mig. Så sagde hun, inden du får dem, så daskede hun sig sådan under næsen med bøgegrene, så skulle du se, sagde hun, der sker ingenting nu. Så det er jo, allergier har vi behandlet frygtelig meget af, fordi jeg synes, det er så spændende. Og frem for, at man bliver et menneske, der skal rundt og forsage, og hele tiden passe på, hvad det er, man skal undgå, så er det jo langt stærkere at gøre folk i balance, sådan at de kan tåle de forskellige fødevarer og være deltagere på livet. Det er så ikke alle, man kan hjælpe. Altså, det var ved at slå mig ud i starten. Jeg synes, jeg måtte kunne hjælpe hele verden. For det første er nogen, der ikke er parat til det. Og der er folk, som synes, det er det rene snak. Og det har jeg gjort op. Så kan man jo lukke ørerne. Og man kan lade være med at deltage i det. Så sådan må det være. Men der er også nogen, der ikke er parate. Der er faktisk nogen, der ikke ønsker at blive raske. Fordi i virkeligheden er det meget magtfuldt, at man er syg. Så kan man jo også dirigere sine omgivelser. Og det tror jeg ikke, at det altid er. Men i nogle få tilfælde har jeg testet om folk, der ikke ønsker at blive raske. Og jeg kan faktisk et eksempel på det. En kvinde, ældre kvinde, som jeg kunne teste, hun ønskede ikke at blive rask. Ligegyldigt hvad jeg havde fået hende fri af, så blev hun syg igen. Men hun havde fået fjernet sin livmor, da hun var ung. Og havde absolut ikke lyst til sex. Og der havde hun en undskyldning, at hun var dårlig. Så kunne hun undgå det, uden at der blev nogen diskussion om det. Og det snakkede vi selvfølgelig meget og længe om, og hvor hun sagde, at hun ville ønske, hun havde fået hjælp, dengang hun var ung og kom ud for det. Og så snakkede vi om, at hun kunne snakke med sin mand omkring det, og så behøvede hun ikke længere at gå rundt og skulle bruge den undskyldning. Hun var over den alder, hvor det sådan var det helt store problem. Og det er jo dejligt at se hende gå befriet derfra, og ikke længere skal bruge sygdom som et magtmiddel. Jeg synes faktisk, du har et eksempel om en dreng, der ikke vil snakke. Kunne du ikke fortælle den også? Jo, det kunne jeg godt fortælle. Jeg havde en god ven, der var skolepsykolog og talepædagog. Og han sagde, hvad det var for noget hokus pokus, jeg gik og lavede. Og så sagde han, men nu kommer jeg med en, som har kun tale, men som slet ikke taler nu. Efter han var 3 år, så kan du se, om du kan hjælpe ham. Og det var lidt pudsigt, fordi jeg fik så god kontakt til drengen, så viste jeg ham, at jeg kan teste, at du kan tale, men du vil ikke. Så kiggede han rundt i hele lokalet. Jeg tester, du kan tale, du vil ikke tale. Så kiggede han væk. Kan tale, du vil ikke tale. Og så styrte det ud af den der dreng. Nej, det vil jeg ikke, for så kan jeg ikke styre dem. Ja. Og det viste sig så, at da han havde fået en lille søster, havde han fået at vide, at han skulle tie stille. Og han måtte ikke larme, og så fik han masser af ros og opmærksomhed på ikke at sige noget. Og det havde han så brugt videre frem. Men nu blev han så forløst til at kunne tale igen. Og det var herligt at se ham. Så snakkede han fint. Så det var dejligt. Så kunne jeg tænke mig at spørge dig, holder behandlingen, når du finder noget? Holder det? Ja, nej.
Ja, det holder. Hvis det er sådan et problem som ondt i ryggen, fordi man har brugt noget forkert, eller sådan en mindre ting, så holder det. Eller hvis du har lige fundet punktet omkring allergi. Men der kan jo godt være, at der skal nogle behandlinger til. Og så er det jo sådan, at udvikling foregår ikke sådan i en opadstigende kurve, som man tror, men det kører sådan en opadstigende spiral. Så samtidig kommer man tilbage til problemet igen. Eller et problem, der minder om det, man havde, så kan det godt være, at man lige skal tilbage en gang eller to og have hjælp igen. Men det kan også være, at tidspunktet slet ikke lige er inde til, at man er parat. Men første gang har det været nok bare overhovedet at turde komme afsted. Og så kan det være, at der skal gå nogle gange, hvor man er tryg ved det her. Så synes man ikke, det holder med den lille problematik, der kommer. Men pludselig kommer så det rigtige problem igennem. Og når det rigtige problem er kommet igennem, så holder det for det meste. Men mange gange skal man lige hen og hen lille efterbehandling på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, skal vi lige høre, om du stadigvæk behandler på samme måde, som du gør engang? Nej, 2 grunde. For det første, så har jeg ikke kræfter til det, efter jeg har været syg. For det andet, så har jeg valgt, at jeg ikke behandler enkeltvis, men jeg giver kurser og underviser på den måde. Og for det tredje, så er der også nogle andre metoder, jeg bruger nu, end jeg brugte dengang. I starten, der var det sådan mere håndgribelige, håndfaste metoder, hvor jeg nu er inde og arbejde mere med processen med mennesker. Og det synes jeg jo hjælper rigtig meget. Og det er en stor fornøjelse at kunne arbejde i en gruppe og få gennemgå sådan en proces med nogle mennesker, for det holder sig. Så kunne jeg godt tænke mig at lige gå lidt tilbage med hensyn til det med at lære at læse, fordi det er jo et stort problem for mange i dag. Din far, han var skoleinspektør, og fra du var omkring 5 år, der begyndte du at undre dig over, hvorfor nogle børn har svært ved at læse og andet ikke kunne. Ja, det var fordi, jeg havde nogle lidt ældre legekammerater, og de havde meget svært ved at læse. Og så mente jeg, at når min far var skoleinspektøren, så måtte han skulle være dygtig nok til at kunne lære dem at læse. Og så begyndte han at gå og forklare mig om, at det kunne være svært for nogen, og han begyndte faktisk også at fortælle mig om noget med nogle metoder, man kunne bruge. Og det var sjovt, fordi jeg var jo ikke særlig gammel, men vi havde meget fornøjelse ud af det. Jeg tror, at de snakke, vi havde, og de snakke, vi har haft, og dem kan vi som mænd have endnu, selvom han er gammel og på plejehjem, det er, at vi har sådan en fælles interesse, der rækker ud over os selv. Så på den måde, ja, der tror jeg, at det spiller ind. Ja. Så du kom til at behandle? Jeg kom til at behandle, og han var faktisk min far en ivrig støtte og fulgte vældig med undervejs, men det er selvfølgelig også resultaterne, der har gjort, at jeg synes, det har været spændende. Jeg oplevede på et tidspunkt en ung fyr, der kom, og han kunne ikke læse. Han var velbegavet. Og så gjorde jeg noget, det er lidt flot at indrømme, noget man aldrig nogensinde må. Man må aldrig love, at det virker. Og det fløj ud af munden på mig, du kan læse om 4 dage. Og jeg gik rundt og var rystet, fordi sådan noget må jeg jo ikke gå og love folk. Men moren fortalte, jeg mødte hende så nede i byen, lige umiddelbart efter, der fortalte hun, han havde sovet i 4 dage, og så vågnede han op og kunne læse. Ja. Og det er jo dejligt. Vi skal have et stykke musik, Birte. Vil du fortælle om det næste? Det vil jeg gerne. Jeg vil meget gerne have det næste stykke musik, og det skal være for Victors skyld, fordi Victor, det er en ung mand, jeg er voksen ven for. Og Victor, han har det sådan, at han holder så meget af knaldrøde gummibåd, og han kan komme og være træt og have svært ved at læse. Men når vi en gang har danset knaldrøde gummibåd, så kan han gå hen og klare tingene. Så den har jeg brugt rigtig meget og lavet dans til, for jeg laver tit danse til de elever, som har svært ved at læse, hvor de får nogle motoriske øvelser, og så fremmer det læsningen, så det er helt utroligt. Så derfor, knaldrøde gummibåd, den går lige ind, og den skal vi have nu, synes jeg. Pas på den knald røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Mod
modig og stolt som Christopher Columbus styrer Hans Peter sin båd. Og fra hans plads i den nymodens skumbus lyder der følgende råd: lad være med at kysse kaptajnen, om så det er aldrig så sundt. Og gør man det alligevel, så vender båden rundt. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Den har hverken sejl eller motor ombord. Hvad skulle man dog bruge det til? Næh, er man forelsket, er drivkraften stor. Man når nok det, man vil. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Søstøvler, kikkert og skæg og det hele. Jo, min Hans Peter er flot. Bare til søs uden sikkerhedssele. Herregud, vand er kun vådt. Og skulle det ske, vi punkterer, det tager vi med knusende ro. For cykelpumpen har vi med, og 1, 2, 3, værsgo. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, der er noget for sig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd, kun for ham og mig. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er en gummibåd. Du er travlt, Birte. Du lavede kurser, foredrag og behandlinger, men du blev stoppet. Hvad skete der? Der skete det, at jeg gang på gang løb ind i nogle problemer. Jeg fik 5 trafikuheld, 5 påkørsler, jeg fik piskesmæld, og jeg fik at vide, at jeg aldrig ville kunne komme til at tænke 2 tanker igen. Jeg fik blodprop i min nyre, jeg fik blodprop i min lever, jeg fik brystcancer, og jeg fik diabetes, og nu har jeg fået sådan en vældig brok, som jeg ikke rigtig kommer af med. Og så har jeg jo sidst haft det, som jeg fortalte i første udsendelse om, at jeg var ved at dø. Og det nævner jeg ikke, fordi man skal have ondt af mig. Fordi jeg tror i virkeligheden, at når jeg har været ude for de ting, så er det kommet, fordi jeg dels havde travlt. Det er jo så den negative side. Den anden var, det var en chance for at komme til at forstå andre mennesker på en helt anden måde, og en chance for at få en dybde ind i mit liv, som jeg ikke ville have fået ind, hvis jeg ikke havde oplevet de her ting. Hvis det bare var gået videre, og jeg havde haft held, for det gik rigtig godt. Hvis jeg bare havde fået held og havde udvidet, så var mit ego bare blevet større og større, og jeg synes, jeg ville være at jeg var fantastisk god. Nu er jeg nødt til at blive ydmyg og komme ind og finde ud af, at jeg, når jeg fik skåret i den ydre verden, så måtte jeg finde nogle mere sublime behandlingsmetoder. Jeg måtte finde ud af, at jeg måtte behandle mange i stedet for få, og jeg måtte finde ud af, at jeg synes, jeg fik større indføling over for de mennesker, jeg behandlede. Så man har ligesom i sådan en situation, hvor man stopper op 2 muligheder. Enten at blive ved med at hænge i, hvor synd det er for en selv, at man har været ude for noget, som begrænser ens umiddelbare lyster og behov. Men i virkeligheden, så er det jo et spørgsmål om at se, hvad har man tilbage? Fordi det er jo der fremtiden skal bruges. Hvad har man tilbage, og hvad kan man gøre ved det? For der er altid noget at gøre. Så jeg synes, at selvfølgelig, jeg skal ikke sidde her og spille helt, fordi jeg har da grædt mine tårer. Og jeg har også følt mig opgiven, for ellers havde jeg jo ikke lært noget af det. Fordi
der, hvor det hele tiden bare går let, det er jo ikke der, vi lærer. Det er en rapport, vi har til at slappe af og nyde og være til. Men det er jo dybest set, når vi går igennem et krat og har klaret det, og kommet ud på den anden side, at vi er blevet stærkere, både indvendigt som mennesker, men også til at agere i den ydre verden. Så jeg vil ikke sådan ligefrem sige, at jeg takker vildt for de her smerter, jeg har haft, men jeg vil sige, at de har tilføjet mit liv noget, som jeg ikke kunne have lært ved at læse om det. Det kunne jeg kun lære ved at leve. Og så kan jeg håbe på, at jeg kan bruge det, så andre mennesker også kan få gevinst af det. Så overordnet, så betyder det, at når vi bliver stoppet, enten på grund af sygdom, et uheld eller en krise af et eller andet art, så er der en grund til det. Ja, det tror jeg, fordi vi kan jo ikke blive ved med bare, at det hele går fremad. Vi skal stoppes. Og så er det spørgsmål om, jeg oplever, at det er så fint at sige, at folk er stressede. Det er så fint at sige, at de har travlt. Det er så fint, at man har meget at gøre. Og det er jo let sådan, det går, hvis det hele går godt. Men jeg synes i virkeligheden, det er flovt, når man siger, at man har så travlt og er så stresset. For enten så er ens ambitioner for store, eller ens tillid for lille. Så man må spørge sig selv, hvis man er stresset, er det fordi, du prioriterer forkert på en eller anden måde, og stopper op og får fundet ud af, jamen hvad er det i grunden, der er vigtigt? Og ofte er mennesker, der synes, det er så fint, at de har så travlt, det er jo ofte mennesker med et lavt selvværd. Og det kunne man jo prøve at tænke på, hvis man oplever sådan en stressperiode. Hvor er det lige, jeg skal ændre ved de faktorer, jeg har i mit liv? Ja. Jeg tror, det er samtidig, i stedet for, man går og bliver så stresset, så tror jeg, man samtidig skal sætte af i sit liv. Prøve at se på glæderne, prøve at se på, hvad man kan. Se det hele lidt mere fra oven. Og derfor har jeg valgt det næste stykke musik med Nina og Frederik, der hedder Lad os flyve til en stjerne. Altså samtidig skal man gå lidt op i et højere perspektiv, og så se ned på, betyder det her i virkeligheden så frygtelig meget? Eller er det i virkelig et mini-problem, du har hisset dig op overfor? Der er så meget andet også at være glad for. Lad os flyve til en stjerne, til en klode i det fjerne. Lad os finde os en grøn planet med måneskin til to. Himlen venter vores kramme, alle stjernerne står tomme. Lad os flyve til en grøn planet, for denne nat er omme. Det er kærlighedens time, går hverdagen er forbi. Nu er natten fuld af sød musik med hjertebanken i. Men der smides mange regnkår mod to elskende i dag. Man må kæmpe for sin kærlighed og den man holder af. Hvorfor venter vi på den? Himlens dør står jo på klem. Lad os flyve til en stjerne, til en klode i det fjerne. Lad os rejse til en grøn planet, deroppe i det blå. Her går folk og kaster skygge over vores liv og lykke. Lad os flyve til en grøn planet og blæse dem et stykke. Lad os flyve til en stjerne, til en klode i det fjerne. Lad os finde os en grøn planet med måneskin til to. Himlen venter vores komme, alle stjernerne står tomme. Lad os flyve til en grøn planet, for denne nat er omme.
For mange år siden, der mødtes I jo et folkedansekursus, og du arbejder stadigvæk med dans. Hvad betyder dans for dig? Dans, det betyder liv. Altså, jeg kunne ikke leve et liv uden dansen havde en plads. Dansen, det er forløsning. Det er overordnet, det vil sige, det er en forløsning. Hvis man flytter sig fysisk, så flytter man sig også psykisk. Hvis man bliver bevæget, så bliver man også bevæget. Og så oplever jeg, og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at give videre, at der hvor ordene stopper, der tager dansen sommetider over på godt og ondt. Jeg oplevede, da vores datter Maiken, hun har været omkring 4 år, der skulle jeg have en væmmelig opringning til en læge. Og jeg var så glad, så havde jeg sagt til hende, hun måtte ikke sige noget, mens jeg talte i telefon, så jeg sagt, måske bliver jeg lidt ked af det og stille, når jeg snakkede, ellers så kan det godt være, at jeg bliver rigtig glad. Og så sagde jeg til hende, at det var gået rigtig godt. Og så kiggede hun på mig, og så tænkte jeg, hvordan skal jeg få det her forløst? Jeg kan ikke fortælle, hvorfor jeg er glad. Der står et barn og kigger på mig. Så tog jeg hende i begge hænder, og så hoppede vi rundt, mens vi dansede. Vi klarede det. Og så næste gang, der skete noget godt, så stod hun med begge hænder fremme. Jamen mor, vi har ikke danset, vi klarede det. Og der tænkte jeg nemlig på, det var det sted, hvor ordene stoppede. Og endnu, selvom hun nu er 36 år, så kan vi godt, hvis vi oplever et eller andet, vi synes er særlig godt eller særlig sjovt, tage hinanden i hænderne og danser. Vi klarede det. Og det, der er sjovt ved det der, det ligger meget dybere, end vi kunne sige til hinanden. Det var vel nok dejligt, at det gik godt. Så dansen, den gør, at man forløser med hele kroppen. Ikke bare med ord, men vi får hele kroppen med, vi får hjertet med, vi får hovedet med, og derfor synes jeg, at dansen er så virkningsfuld. Så jeg vil påstå, at dans er den tætteste måde mennesker kan være sammen på, hvis man ikke lige inddrager seksualiteten. Og dans, det kan man være sammen om internationalt. Dans, det kan man være sammen om på tværs af alder. Og derfor er dans en behandlingsmetode, der siger par to. Du sagde i forbindelse med, vi mødtes på et folkedansekursus, og der underviste jeg i pædagogik og psykologi. Og der sad jeg tit, når folk havde været inde og undervist, og skulle give en vurdering af det. Og der kom jeg til, når jeg sad der gang efter gang, og så, hvordan folk dansede, hvordan de blev sat i gang, og tænkte, at livet, det er jo i virkeligheden som en dans. Det starter, og det slutter. Man kan vælge at lytte til den melodi og musik, der er, eller man kan vælge helt at overse den, og så bare gå sin egen vej, uden at mærke til den tilskyndelse, man får indeni. Man må tro på sig selv, og man må tro på andre. Man skal overgive sig, eller man kan være helt stiv. Og så synes jeg også, der er sådan noget sjovt i det, som passer meget på behandling. Det er, hvis der kommer en udfordring i en dans, i en eller anden figur, man har svært ved at lave. Hvis man springer det over, så hver gang man når til det punkt, så bliver det ikke sjovt længere. Men hvis man lærer det, så føler man sig udfordret, og du bliver glad og stolt over, at man har fået det lært. Så det gav grundlaget, og jeg kan være frygtelig ked af, at man ikke arbejder mere med folkedansen, man gør. Fordi jeg oplever, at tidligere, der kunne man mødes på tværs af alder. Så vidste man, at hver generation har sin musik. Men når det kom til folkedansen, så havde man nogle polkaer og tutuer fra Vejle og sådan noget, som man altid kunne danse sammen, hvor man fik svinget onkler og tanter og fætre og kusiner. Og det blev altid sjovt. Der var nogen, der ikke var så gode til det, der var nogen, der var meget gode til det. Men man hjalp hinanden, og man lugtede hinanden, og man morede sig sammen. Det kan man ikke i dag. Derfor tror jeg på, at det er så vigtigt, at vi holder fast i den form. Men jeg måtte så finde ud af, at dans kunne jeg også bruge som behandlingsmåde på en anden måde. At hvis folk havde svært ved for eksempel læse og skrive, men sandelig også i forbindelse med andre problematikker, så kunne jeg finde, at de kunne få en bestemt dans for. Når de har lært at danse den, så er problematikken faktisk forløst, fordi du både har hoved, krop og hjerte med i det. Og der er det noget med, at det kan også være vigtigt, hvilken musik man bruger.
Og jeg ved, at jeg nogle gange kan finde på, også i de her udsendelser, at bruge det samme stykke musik flere gange, eller den samme gruppe flere gange. Men det er fordi, jeg har erfaring for, at lige præcis det stykke musik gør noget særligt i relation til de ting, jeg fortæller om. Så lige nu, så synes jeg, vi skal høre I Wanna Dance With You. I don't wanna be the kind who hesitates, be too shy, way too late. I don't care what they say, other lovers do. I just wanna dance with you. I've got a feeling that you have a heart like mine, so let it show, let it shine. If we have a chance to make one heart of two, I just wanna dance with you. I wanna dance with you, twirl you all around the floor. That's what they invented dancing for. I just wanna dance with you. I wanna dance with you, hold you in my arms once more. That's what they invented dancing for. I just wanna dance with you. I caught you looking at me when I looked at you. Yes, I did. Ain't that true? You won't get embarrassed by the things I do. I just wanna dance with you. Oh, the boys are playing softly and the girls are too. So am I. Yeah, so are you. If this was a movie, then we're right on cue. I just wanna dance with you. I wanna dance with you, twirl you all around the floor. That's what they invented dancing for. I just wanna dance with you. I wanna dance with you, hold you in my arms once more. That's what they invented dancing for. I just wanna dance with you. That's what they invented dancing for. I just wanna dance with you. I just wanna dance with you. Oh, I just wanna dance with you. Ja, du har brugt dans om mange forskellige, eller til mange forskellige formål. For eksempel har jeg været med til at danse for en kornmark en gang. Vil du fortælle, hvad det gik ud over? Ja, det vil jeg gerne. Ja, jeg bruger dans hver eneste gang, jeg kan få chance for at bruge dans og undersøge noget omkring dans. Og den der med kornmarken, det var fordi, jeg havde tænkt på, at jeg havde hørt om regndans, men jeg havde også hørt om frugtbarhedsdans. Så jeg tænkte, det må jeg også kunne lave. Så jeg gjorde det, at jeg udviklede en dans, og så var jeg jo et hold, som var med til at danse på en halv mark. Der var en landmand, der havde stillet en halv mark til rådighed. Den ene halve blev der ikke danset for, og så dansede vi på den anden halve. Og det viste sig så, vi har en planteavlskonsulent i ryggen, og det viste sig så, at vandindholdet var meget bedre i det, der var danset for, og energiniveauet var meget, meget højere på det, vi havde danset for. Og landmanden, der startede med at være meget modvillig og meget negativ omkring forsøget. Han stillede dog marken til rådighed, men nok i et optimistisk håb om, at det skulle vise sig, at det ikke passede, hvad jeg troede på. Men han blev så interesseret, at han gerne ville, at vi skulle have
gentaget forsøget næste år, men desværre flyttede de, så vi kunne ikke låne marken længere. Det ærgede også ham, sagde han, for nu var han pludselig kommet på den side, at han troede på det samme, som vi gjorde. Og det har jeg tænkt over videre, hvad er det, der sker, for jeg har lavet andre kornforsøg. Men Martin A. Hansen, han gav mig egentlig svaret i en af sine noveller. For han fortalte, at hvis man skar et hvedekorn over og kiggede på det hvedekorn, så var det, som der var en lille engel indeni kornet. Og jeg synes, det er så smuk en tanke, at det er bedre at højne den iboende kraft i kornet, så den bliver stærkere og stærkere. Kornet bliver stærkere og stærkere, end det er at sprøjte med noget, som svækker kornets energi, men som selvfølgelig højner nogle menneskers økonomiske interesser for sig. Men, så det er ikke så velset, når jeg siger det, men jeg er ret sikker på, at vi kommer langt, både med mennesker og med korn, ved at højne det gode og styrke det gode indefra. Så derfor synes jeg, det er et spændende forsøg, og jeg har egentlig af gode landmænd fået tilbudt igen at låne en halv mark, men der er sket så meget andet i mit liv, men jeg håber, at der en dag vil være en landmand, som vil sige til mig, at vi kan komme og danse igen. Og der er det lidt spændende, fordi der er så meget med det der med at højne den iboende kraft i os. Og jeg tror på, at hver enkelt menneske har sin livsdans. Vi har nogle medfødte balancer, ubalancer med os i vores liv. Og det der med livsdans, det er sådan noget, jeg har været inde og teste på, og så set, hvad sker der, når folk får deres livsdans, og danser deres livsdans. Og det er altså rørende nogle gange at se, hvad der er sket. Jeg kan godt tænke mig at fortælle et par eksempler. Den ene var, at jeg underviste, det var igen på et kurs i Norge, hvor det var den kvinde, som lagde kurserne til rette, når jeg kom. Hun var den ældste af 11 søskende. Og der var en bestemt dans, og jeg kan da godt afsløre for dem, der ved noget om dans, at det var den, der hed engelsk kvadrille. Der er der sådan et sted, man er 8 par sammen, og så er der, 4 par sammen. Og så er der et sted, hvor man siger klap, gå, og så bliver man løftet og strækker armene ud. Og det var hendes dans. Og så tænkte jeg, hvorfor hun det? Men hun var jo den ældste af de 11, så hver gang hun var kommet med armene ud, og gerne ville løftes, og gerne ville op, så var der ikke plads til hende. Så derfor holdt hun utrolig meget af den der dans, hvor hun skulle løftes. Ja. Så er vi inde omkring folkedans igen, når du nævner den. Ja. Og folkedansen, den er jo for nedadgående. Hvad mener du om det? Jeg mener først og fremmest, det er en skam, men jeg er sikker på, at folkedansen nok skal overleve. Den ligger så dybt i os i vores kultur, og den giver så meget glæde fra sig. Så den er jeg sikker på, nok skal blive fundet frem igen. Men jeg tror, der er sket det, at den har udviklet sig til at blive så elitær, at man nu går til konkurrence for, hvem danser pænest, hvem danser bedst, mest korrekt. Og så flytter glæden sig jo væk fra hjertet, og det bliver ikke et spontant udtryksform, så det bliver mere et præstationsarbejde. Og så tager det jo noget af glæden. Men en dag tror jeg, at det igen kommer tilbage, og så skal vi bruge det. Og det ønsker jeg. Fordi jeg var for eksempel lærer på en højskole, hvor vi skulle have udveksling med en norsk højskole. Og betingelsen for at man kunne komme med, det var, at man ville danse folkedans. Jeg fik på puklen, fordi der var en hel masse af de der unge mænd, de skulle godt nok ikke danse folkedans. Men de gav sig dog. Og da vi kom til Norge, hvor de havde lavet en opvisning, og de havde set på de norske, så deroppe har man ikke tilladelse til at bruge spiritus. Så der var jo igen at gøre en kaste sig ud i dansen med de norske jenser, som de godt kunne se var lækre nok. Og vi havde en forrygende aften, men så kommer det sjove. Da vi skulle hjem på færgen, så kalder de på mig, de her gutter, som har været noget utilfredse med mig, og siger, det var godt, du holdt fast. Fordi vi kunne ikke være bekendt at overgive os, hvis du ikke havde holdt fast. Vi er jo nødt til at sige, at det var dig, der tvang os. Og det næste er, nu kan vi danse, så vi ikke skal stå oppe i baren, når vi er i sammenkomster med vores familie. Nu kan vi danse og være med, i stedet for at være udenfor. Og det er det, som jeg synes er væsentligt med folkedansen. At lærer du nogle ganske få ting, så kan du være med i et fællesskab, som du ikke kan opleve. For at danse og bede og synge, det er de måder, mennesker kan være tætte sammen på, og der rækker vi ud over os selv. Og så synes jeg, vi skal høre et stykke folkedansemusik, Hambo IF, og den er lavet af Søren Iversen, som du har lært mig at kende,
Det er en rigtig dejlig spillemænd, som laver god musik, og som er et godt menneske. Ja. Jeg har egentlig forestillet mig, at vi også skulle have været inde omkring kreativitet og massage som behandlings- og forløsningsmetode. Men det når vi i den her udsendelse. Men det tager vi op i de næste i næste uge og de næste udsendelser. Næste uge der er temaet, hvordan vi bedst kan højne vores livsenergi. Birte, har du et stykke, eller har du en afsluttende bemærkning her til sidst, og så gerne også præsentere det stykke musik, vi skal slutte af med. Ja. Min slutbemærkning, den skal være dans, dans, dans. Og du kan godt være den, der skal tage initiativet. Dans med dig selv, med din bedstemor, med din nabo, med din kæreste, med dine børn, med din hund. Og dans alene, men giv udtryk for din glæde, fordi glæde er den allerbedste behandlingsform, der findes. Og der er ingenting, der er bedre til at kalde på glæden end dansen. Så skal vi høre Rose. Der er et fantastisk dejligt stykke musik. Og man danser jo ikke altid, man skal være vild. Dans kan også være, at man sådan lytter indad. Og den her dans og den her musik har jeg brugt at danse med norske skovhuggere, hvor jeg oplevede, at de går og var så indeklemte. Men da de kom til at danse det her, så stod vandet sådan langsomt ned ad kinderne, og de svedte. For der fik de forløst de følelser, som de aldrig ellers skulle komme af med. Derfor betyder det stykke musik så meget for mig. Og jeg tænker, hvis de kan danse, så kan alle vi andre også danse. Så gå ud og dans. Ja, og dermed så siger vi tak for i dag, og husk, at ovenover skyer, der er himmel altid blå. Rose, lad dagen lyse dit ansigt i møde. Glem alle dine sorger,
lad øjnene gløde. Roser, skal vi danse? Kom nu, min ven. Kom, lad mig vise dig himmelen. Dans nu, min rose. Glem livet er kort. Spring ud, min rose, og kast alle sorgerne bort. Rose, skal vi danse? Kom nu, min ven. Kom, lad mig vise dig himmelen. Rose, dans nu og le. Se, livet åbner sig. Og lyset, det kommer og vil favne dig og mig. Rosa, skal vi danse? Kom nu, min ven. Kom, lad mig vise dig himmelen. Rose, jeg mærker dig, men du forsvinder. Og Rose, der er tårer i vore minder. Rose, skal vi danse? Kom